Jeg har lavet et forsøg om fordampningsvarme i naturvidenskab. Fordampningsvarme er den varmemængde, der skal tilføres til væsken for at omdanne den til dampform. Elektrisk energi knytter sig til den position af elektrisk ladning i et elektrisk felt. Og min problemstilling er, jeg vil med dette forsøg undersøge, hvor meget energi der skal til for at få 1 kilo vand til at fordampe ved 100 grader. Det jeg forventer, det er, at vægten vil aftage i takt med, at vandet fordamper. Og formålet er at vise, hvordan man ved hjælp af vandet kan se en ændring i vandets masse. Og så forsøget det foregik sådan, at jeg tog 1 liter vand og satte det til at koge. Når vandet det så koger, så tager man tid indtil 1,5 liter vand er fordampet. Først med 10 sekunders mellemrum, og så med 20, og 40 og 60. Og så den måde, man regner fordampningsvarme ud på, det er ved tilført energi divideret med masse af fordampet vand. Og tilført energi, det er varmen. Så har jeg så et diagram over ændringer i massen. Og herude, der står vægt i kilo og tid i sekunder. Og så kan man se her, når vandet har kogt i 10 sekunder, så vejer det 0,98 kilo. Og så falder det selvfølgelig her, hvilket så er rimelig logisk, fordi at der forsvinder jo mere og mere vand i dampform, når man koger det i længere og længere tid. Og så konklusionen. Fejlkilder. Der er faktisk ikke rigtig nogen fejlkilder, men det der kunne have været gået galt, det var for eksempel, at der var problemer med vægten, eller at der var for meget vand i elkedlen. Og så resultatet, ja, det var, at vores forventninger, de gik ligesom, som vi havde forventet. At vægten den vil aftage i takt med, at vandet fordamper, og at vi viste, hvordan man ved hjælp af varme kan se en ændring i vandets masse.